Hej og velkommen til den her video. I dag der er vi mig og Danny Gaming et spil Minecraft. Han kommer lige om lidt. Jeg ved ikke lige hvornår og hvorhenne. Men der kom han. Så og han har også en YouTube kanal, hvis I vil ind og tjekke den ud. Jeg skriver hvad den hedder i chatten. Og den hedder XX Danny Gaming XX. Og hvis I ikke ved hvordan man staver det, så skriver jeg lige i chatten. Ja, så kan I tage et screenshot eller sådan noget. Det kommer til at stå noget i chatten der, lige nu. Der. Jeg går lige hjem på den, så det er lidt længere tid. Det er den XX Danny Gaming XX. Jeg skriver lige igen. Sådan der, så kan I se det. Okay, nu har vi gjort det nok tid. Så I kan også bare pause videoen. Altså. Ja. Så... Men så skulle jeg lige få en mail af Niklas. Hvor skal vi hen? Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Hej! Victor V. Gamer. Værsgo du. Du får da en masse vlogs, du er. Mathias, er det ham her, den Arne, som var din ven? Nej. Han kan ikke komme ind på dit vlog. Jo, han kan. Nå, han gik bare igen. Han stod lige sådan noget. Tak for alle de vlogs. Det var altså meget. Fuck, jeg fik ordentligt mange penge af dem. Min bro. Kost. Host. Ja, jeg har en server-host. Jeg har min egen server. Okay, jeg går lige til mig. Hvad? Hvis I er lavere end mig, eller højere end mig, så skal I bare vide I skal ikke glæde jer til, at I kommer op i el-minen. De er virkelig dårlige. Ja. Vil I selv se varme og så K bagefter? I skal hellere i-minen, så skal I hellere... I-minen, den er meget god. Den er meget bedre. Så tager vi lige var K. Den er jo skraldespand. I-minen, den er bedre. Jeg kan lige var i. Prøv at se, det her er helt vildt sådan. Især hvis man har en throw pickaxe. Det gør det, Mathias. Vi har jo en throw. Det går stærkt. Jeg kender en server, hvor det går stærkere, og det er også ham, der ejer den danske prison. De ved godt nok, hvad han hedder. Det er selvbestemt MC Kid Pro. Men han ejer jo også Daily Life sammen med Julix nu. Og der har de også en server, der hedder Miner Life. Der går det hurtigere. Især på grund af, jeg har en epic pickaxe med exploding. Så se, der er lige nu. Har så det til Kid. Jeg tror ikke lige, du kender MC Kid. Jo, det gør han. Han er bygger. Nej, han er hjælper. Jeg kan sgu også blive hjælper. Hjælper. Ja, jeg hjælper ham bare. Det er faktisk ikke den måde, man bliver hjælper. Nej, jeg er da OP på din. Ja. Men det er du også admin. Admin? Hvad fuck betyder det? Det er sådan... Når man er ejer, så er der medejer og en ejer. Så er der head admin, og så er der admin. Og jeg er medejer, er jeg ikke? Det var bare så, at ja, du er medejer. Fuck, jeg er sådan en søn. Ja. Fuck, jeg har næsten et fuld inventory, Mathias. Hvad? Jeg har næsten et fuld inventory. What? Jeg er i level 4. Ja, jeg hacker. Nej. Jeg har også næsten fuldt inventory. Jeg er i level 75. Hvorfor level er du i? 74. Jeg er lige røget op. Jeg har mit inventory er fuldt. Ja, jeg mangler 2 diamond blocks. Let's sell all. Der 19 mil. Shit. Vi har minet meget. Ja.
Vi kan stille noget at spise i dag, Mathias, eller hvad? Det kan vi godt. Okay, Mathias. Vi sidder Og optager. Ja, til YouTube og spiller Minecraft. Okay, jeg tror lige, jeg går op. Sofus har skrevet en kommentar i min video. Hvad har han skrevet? Han har skrevet 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4. Men du må give mig ret i, en af dine videoer er der mega dårlig lyd. Ja, det er nok min første. Nej, det er en af dine nye. Nå, den hvor det er den med Magnus og Tristan, er det? Det er den. den. Hvor så med Tristan Ullerup og Soko Gaming. Det ved jeg ikke. Men der er det er en af dine allernyeste. Ja, det er den. Jeg tror, det er den jeg hører nyeste. altid min video. Det er ikke nyt. Det er ikke jeg nu. Har du lavet en ny så? Min nyeste, der sidder jeg og PvP'er mod Magnus. Sidder og angriber ham. Fucking flækker ham. Men han flækker mest mig. Men jeg har fået rigtig god respons på videoen. Og på grund af, at jeg har labelmod, så skal I lige se. Jeg tror godt, I ved, hvad jeg kan skrive til det. Oh my god, jeg skriver lige til mig stadig op der med. Du kan lave hjerter. Ja. Nej, jeg kan lave mere end hjerter. Det kan du også lave. Skal jeg lige sende en ting af alle? Skal jeg lige sende noget af alt det, jeg kan skrive? Ja. Ja. Ham der, han kan også lave de der hjerter. Det er 6, 7. Jeg tager lige et golden apple. Jeg sender halvdelen af det, jeg kan skrive med til. What the? Ham der, han har lige givet mig en Charlings golden apples. Mathias, jeg kan skrive. Det er der kun halvdelen af, hvad jeg kan skrive. What? Nå, de tror bare, du spiller på telefon, hvis man kan det. Det gør jeg ikke. Det ved jeg godt. Det er det værste. Det er meget krængende. Team med det så. Tak. Jeg tror bare, ja. Yes. Yes. Jeg ved ikke, jeg er dansker. Okay, skriver han bare. Ellers ville du jo ikke kunne forstå ham med til. Nej, for team det er engelsk. Der er faktisk en butik, der er opkaldt efter mig. Der er en butik, der hedder der, jeg skærer mig lige. Jeg tror ikke, at den er opkaldt efter dig. Jo, den hedder Daniel. Nå, skal vi til at slutte af? Ja. Ja, jeg kommer over på dit plot. Hvis... Der var lige en, der prøvede at dræbe mig med anvils. jeg stjæler mig. Skynd dig over på dit plot, Mathias. Okay. Og så slutter vi videoen af. Er du klar til, at vi slutter den af? Hej folkens, hvis I kunne lide videoen, så smid et like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Ja, så subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det, som jeg mener Danny Gaming 1, han sagde, så men så må vi bare sige, vi ses!